Benzodiazepiner er et sløvende stof med angstdæmpende egenskaber. Det bliver lavet på pilleform både i lovlige og ulovlige laboratorier. Det bruges primært som et akutmiddel på hospitaler til patienter, der lider af f.eks. epilepsianfald, akutte kramper eller muskelspasmer. Det bliver dog også brugt som sovestof til folk, der lider af søvnløshed. Ulempen ved benzodiazepiner er dog, at det er meget vanedannende og bliver også solgt som et street drug, hvor det er mest kendt som et stof, man bruger til at dope andre ufrivilligt. Godt, så på billede A her af modellen, det er ligesom til, for at vi bare får et overblik af, hvordan de forskellige ting ser ud og så videre. Så det vi ser, det er en forstørret cellemembran, hvor vi kan se, at der også er en Cl-kanal. Så kan vi se, at der er en GABA-receptor, og det her det er GABA, og det her det er Cl-, de små grønne bobler. Og her kan vi se benzodiazepinerne. Men den her Cl-kanal, den er lukket lige nu, fordi der er ikke noget, der har bundet sig til GABA-receptoren, så der sker egentlig ikke noget. Hvis vi så går videre til billede B af modellen, så kan vi se, at der sker noget her. Der strømmer noget Cl- ind. Der står også, at Cl-kanalen den er åben. Og det vi kan se, det er, at GABA det har bundet sig til GABA-receptoren. Og det her det er egentlig en meget normal indstrømning, men hvis nu man for eksempel får et angstanfald, så kan det godt være, at man har brug for noget mere Cl- til at virke hæmmende på AP. Og det er det, vi kan se her på billede C, nemlig at der strømmer meget mere Cl- ind, fordi Cl-kanalen den er også mere åben. Og det sker, fordi ikke nok med at GABA har bundet sig til GABA-receptoren, så har benzodiazepinerne også. Og det betyder, at der sker en meget større indstrømning af Cl-, som kan virke hæmmende. Og at det her Cl- det går ind og virker hæmmende på kroppen eller på AP, det betyder egentlig, at man kan blive mere træt, og man kan bare blive langsommere og dårligere til at styre sine muskler. Og det sker, fordi at de her impulser, de ikke sendes lige så effektivt. Ja, og at tage de her benzodiazepiner, det er egentlig helt okay, hvis man selv har kontrol over, hvor meget man tager. Bare kontrol over det. Men hvis nu man så er til en fest, hvor man også indtager alkohol, og pludselig bliver drugget med de her benzodiazepiner, så går det egentlig hen og bliver lidt farligt, fordi ikke nok med, at benzodiazepinerne virker hæmmende på kroppen og på aktionspotentialet. Det gør alkoholen nemlig også. Så en blanding af de her to, den bliver meget stærk, og så bliver man egentlig helt væk. Jeg skal forklare lidt om benzodiazepiners kemiske opbygning og struktur og deres funktionelle grupper. Som man kan se herovre på venstre side, så er der den generelle struktur for benzodiazepiner, for de har alle sammen det samme skelet, hvor der sidder 2 benzenringe, og så en syvring med 2 nitrogenstoffer bundet til, og syvringen kan man også kalde for et diazepid. Som man kan se, så er der nogle forskellige markeringer, R1, R2, R3, R4 og R5, og det er ligesom nogle markeringer for, hvor de forskellige stoffer på et benzodiazepid sidder. Og på det, der kan der sidde nogle forskellige stoffer, som også bestemmer, hvilken type eller hvilken slags benzodiazepid det er. For eksempel kan man se herover, der er oxazepan, som er en type for benzodiazepid, hvor der sidder et klor, så sidder der en carbonylgruppe lige herover, og så sidder der et hydroxid. Og alt efter hvilke stoffer der sidder på, så bestemmer det ligesom, hvilken type benzodiazepid der er. Og så i forhold til den funktionelle gruppe, så er det R4, der er den funktionelle gruppe. Fordi hvis man kigger på de forskellige stoffer, der kan sidde på R4, så er der H2 og OH, som begge to er alkoholer, og oxazepan kan karakteriseres derfor også som en alkohol. Men der kan også sidde et COOH, og hvis det sad på, så vil det derfor være en syre, og derfor er det R4, som der er den funktionelle gruppe. I det næste klip vil I se et interview. Desværre virkede lyden ikke særlig godt i interviewet, så jeg har været inde og lyttet til, hvad det er, den lokale siger, og oversat det til dansk, og har derfor lavet en voiceover. Det er dog helt autentisk, det hun svarede i interviewet. So, we want to ask, do you know benzodiazepine? Yeah. Have you had experience with it yourself, or do you know people who have? Nej, det gør jeg faktisk ikke. No?
what is your opinion on some of those drugs and substances being used in a negative way in the nightlife? Altså, jeg er psykolog, så jeg ser mange fordele ved at bruge nogle af de afslappende midler. Jeg tror, man bruger benzo til at slappe af, ikke også? Men nu er jeg ikke ekspert i det medicinske, så jeg synes alt i alt, at det har en plads i det praktiske, men jeg synes ikke, det skal bruges i nattelivet og til fester. Det kan virkelig ødelægge dine neurotransmittere, og det synes jeg er meget skræmmende. Så du kan ikke vide, hvordan din krop reagerer og hvilken effekt det har. Men igen, jeg er ingen ekspert. Men det er min generelle forståelse af stoffet. So are you a local? Yeah. And Well, so we're not asking. Amsterdam, but Yes, there's- yes. So we're asking locals about the drug benzodiazepine. I don't know what. You don't know benzo? It's like a medical treatment that can make you fall asleep faster and also use it to have like anxiety and stuff like that. But sometimes people misuse it in like the nightlife and drug people, for example. Yeah. Ja. So we just want to ask, what's your opinion on drugs like benzo being used in a negative way or just in general in the nightlife? Yeah, I don't know. I don't do drugs. No, no. I'm not too familiar with all these No. things. So to me, if you use drugs, it's always bad. Right. Yeah. Okay. So. Well, that was it. Som vi kunne se på nummer 2 interview, var ham den anden person, vi interviewede, lidt genert, og han havde ikke rigtig nogen forståelse eller interesse i stoffet. Men hende den første, vi spurgte, var psykolog og sagde, at hun kunne se nogle ren helbredende og sundhedsmæssige positive sider ved stofferne, hvilket jo også er en vigtig ting at pointere, at ikke alle stoffer er dårlige, de kan bare blive brugt på dårlige måder. Vi synes, at de metoder, vi har brugt, har været meget relevante, fordi for eksempel et interview kan give en et mere nuanceret og personligt syn på stoffet, og finde ud af, om det faktisk er brugt, og folkets syn på det, fordi det kan man jo ikke læse sig frem til. Så er det også vigtigt med nogle kvantitative målinger til at lave en form for figur, som eventuelt kunne vise forskellige meninger. Og til sidst har vi også undersøgt emnet rigtig grundigt, dermed fået svar på mange af vores vigtige spørgsmål.